Ai, em vì cái khô đó mị á. Nei, du er svanger med, ja, hvorfor? Tænk, at vi sidder her klokken 10 om morgenen og spiller nissespil. Hvad? We playing Christmas card 10 o'clock in the morning. Ja, ja. Vi har det hyggeligt. Man skal lave ansigter efter næsen, ikke? Så må du se, om du har næsen. Amalie har to, så har hun et stik. Ej, Amalie, har du et stik? Hvor er du heldig. Måske lige huske at skjule sin kort. Åh, det var fordi, jeg lige skulle vise, hvordan den næste ud, jeg efterlyst. Hvis du er det. Jamen, så er det Sofias tur. Sofia, det er dig. Men far har ikke prøvet. Jo, fordi jeg kom til at springe Amalie. Jeg synes, det er sjovt, når Sofia laver ansigter. Amalie, har du den der, der gør sådan her? Ja, ej, men se, fik du den? Ej, så har I et stik. Ej, hvor er du heldig, Sofia. Så er det mors tur. Nu vil jeg altså også have et stik. Jeg ser lige her. Jo, nu ved jeg det. Sofia, har du den der dame, der rækker tungen og holder sig for ørerne? Eller hiver ud i ørerne? Du skal altså gøre det. Jamen, du gør det lige for mig, Maja. Hun gør det. Hun rækker tungen og hiver ud i ørerne. Nej, den har jeg ikke. Nå, så er det Majas tur.